det er jer, der ligesom skal have lov til at diskutere. Men jeg vil lige starte med dig, Inger Støjberg. Vil du stadigvæk male den hellige profet på din husmur derhjemme? Jeg har i hvert fald retten til at male profeten. Jamen, kunne du finde på at gøre det i virkeligheden? Jamen, det ved jeg ikke. Altså, for mig er det jo et spørgsmål om jeg har retten til det, og det har jeg. Så hvis jeg har lyst til det, jamen, så gør jeg det. Men kunne du nogensinde, altså, er det ikke bare en provokation? Vil du gøre det? Jamen, jeg ved ikke. Jeg synes ikke, at det er en provokation. Jeg synes faktisk, at det er helt reelt at sige, at har jeg lyst til at male profeten Mohammed på min husmur, jamen, så gør jeg det. Og jeg kan sige, at jeg har en meget stor husmur, så jeg har mulighed for det. Ja. Hvad, Adnan? Hvis du maler på sin husmur, hvad så? Jeg synes, du skaber racisme og terrorisme. Racisme den anden vej mod islam, og terrorisme den anden vej, måske eller det begge veje. Fordi de ved, de har skabt stor had mellem, efter Jyllandsposten har trådt Muhammed Sallams tegninger. Så på den måde, det er en provokation, og hun ved udmærket som politiker, vi har ramadanmåned, og hun ved udmærket, at vi har ramadanmåned, og det er en provokation. Jeg ved også, hun er kommet med de muslimske trosamfund i Waqf, så det er en ren provokation. Altså, ærligt talt, det tror jeg ikke, hun vil gøre. Det tror jeg, ærligt talt, jeg tror ikke, hun maler profet Muhammed sallallahu på sit væg, men det er en provokation mod os muslimer. Når vi ytrer os den anden vej, så er ytringsfriheden begrænset, skråb hjem og så videre. Hvorfor gælder ytringsfriheden kun den ene vej? Hvorfor gælder den ikke den anden vej? Det vil jeg gerne spørge dig om. Men det vil jeg også gerne svare på, men jeg vil bare lige gerne spørge dig om, står du og truer med terrorisme? Nej. Du siger, at man skaber terrorisme. Nej, jeg synes, du skaber had mellem og islam. Terrorisme, og du sagde, og terrorisme. Du skaber, det er da en trussel. Nej, det er da en trussel med det danske samfund. Jeg synes, du skaber had, og du vil provokere nogen til at udføre nogle handlinger, som er imod lovens regler. Og det er det, jeg er bange for. Og det er det, jeg er bange for. Eller truer? Bange for, der er forskel. Før der sagde du skaber terrorisme. Det gør du, og hvorfor kommer vi kun til terrorisme? Jeg sagde også racisme. Tak. Hvorfor spørger du ikke den anden vej? Nu spørger jeg til det her, fordi jeg synes, at det er en relevant debat. Men hvorfor stiller du ikke spørgsmål til racisme? Hvorfor stiller du ikke spørgsmål til racisme? Er det fordi, du har bare hadet til islam? Jeg har slet ikke. Jeg går ind for... Men må jeg lige spørge en gang, men har du hadet til islam? Overhovedet ikke. Altså, jeg har muslimske venner også. Jeg har faktisk en meget stor kærlighed til vores religionsfrihed i Danmark. Og det er jo en af de frihedsrettigheder, som vi har i Danmark. Og det er jo noget af det, jeg synes, at du ikke respekterer. Fordi at du respekterer ligesom ikke, at vi har religionsfrihed. Men det hvad mener du med det? Når du siger, som du gør, at du siger, at hvis jeg på nogen måder bruger min religionsfrihed, hvis jeg bruger min ytringsfrihed, at så er det det samme som at skabe terrorisme. Og det forstår jeg simpelthen. Ikke terrorisme, racisme også. Tak, vi skal begge til hjemme. Fordi der vil komme had fra dem, der tilhænger af dig, og der vil muligvis, man ved aldrig, når man kommer med had, så vil der ske det andet. Kan ikke have en pointe der? Kan ikke have en pointe med, at det her, det skaber en større kløft? Jamen, nu er vi jo her til en debat, altså det skaber der i hvert fald ingen had, det håber jeg ikke. Altså det her er jo dialog, det her er jo ytringsfrihed og sådan. Og det er jo så sådan set også et andet spørgsmål til det. Jeg forstår ikke, at du siger, at du er imod ytringsfrihed. Du bruger jo ytringsfrihed. Du står på en avisredaktion. Hvordan kan du være imod ytringsfrihed, når du selv ytrer dig? Der er ikke nogen, der siger, der er imod ytringsfrihed. Det sagde du tidligere på det. Der er grænser, hvordan I begrænser ytringsfrihed. I begrænser ytringsfrihed, når der skal tilsvindes islam. Der er ytringsfriheden har været der hele tiden. Hvornår kommer I med det her? Det er kun den ene vej. Vi har haft en ting. Vi har haft var det engelsk prinsesse, der blev tegnet, og hvor der skulle komme en undskyldning og så videre fra Dansk Folkeparti. Jeg kan ikke huske historien lige pludselig. De giver en undskyldning til det her, men de giver ikke undskyldning til muslimer. Og det krævede DF dengang. Altså nu er jeg jo ikke for det. Nej, det siger jeg heller ikke, men det er dine kollegaer derovre. Så jeg ved ikke, hvor meget diskussion du har haft den ene vej. Du har altid vist, og jeg vil sige det, had imod islam.
din attitude i fjernsynet, din attitude i fjernsynet og i aviserne, det hentyder til en had. Du skaber had. Du skaber ikke integration, som du står for. Du står og siger, at du vil gerne integrere folk, men du vil i stedet for at integrere dem, sende skraldet videre til en anden land. For eksempel, hvis jeg kommer fra Bosnien, så er du uenig med mig, så vil du sætte skraldet videre til Bosnien og sige, her har vi dig, du skal bare udvises og videre der. Så kan jeg stadig fortsætte at være mig selv derovre. Hvad er det, du har opnået med dit demokrati den vej? Jeg tvivler lidt på, at du har læst den der kronik, fordi det jeg faktisk siger i kronikken, det er, at alle er hjertelig velkommen, hvis de vil være en del af fællesskabet. Ja, hvis de vil de danske værdier. Hvis man respekterer de danske værdier. Man må jo gerne være imod de danske værdier, men det jeg bare siger, det er, hvis man har så meget imod vores måde at leve på, hvis man har så meget imod ytringsfrihed, religionsfrihed, ligestilling, så kan jeg simpelthen bare ikke forstå, hvorfor det så er, at man så lige præcis vælger Danmark. Jamen, det er jo et meget godt spørgsmål. Hvorfor bor du så i Danmark? Lad mig lige mig stille et spørgsmål her. Jeg skal bare forstå, hvorfor, fordi det kan jo være et relevant spørgsmål nok at sige, du gerne vil leve på den måde, som du lever, og gerne vil have sharia-lov. Så må man spørge, jamen, hvorfor ikke flytte til et land, hvor det så udføres? For eksempel Yemen eller Saudi-Arabien. Det kan jo være et relevant spørgsmål. Det er et relevant spørgsmål, men jeg siger, islam er blevet en del af Danmark, og det må du leve med, og det er en del af ytringsfriheden. Og der er mange danskere, der kommer til den anden vej. Så det er, I slipper ikke fri fra islam. Islam er blevet en del af Danmark, og det må I leve med. Men prøv at høre, det er slet ikke et problem for mig. Det lyder det som om. Nej, det er da slet ikke et problem for mig. Det er et problem for mig, hvis man ikke respekterer danskernes måde at leve på. Den tradition, vi har i Danmark. Respekterer du ikke den danske levemåde? Jeg har ikke noget imod, hvordan du lever på. Men du skal respektere, hvordan jeg lever. Profet Muhammed. Hvor går grænsen? Hvad er det? Altså, du vil for eksempel ikke give hånd til mig. Ja, men hvad er der galt i det? Vi kan stadig ikke tage sammen. Hvad vil der ske, hvis du giver hånd til mig? Jeg vil ikke give dig hånd. Det er en del af min ytringsfrihed. Jeg bruger ytringsfrihed, som du siger. Jeg bruger ytringsfrihed. Men du argumenterede bare ikke med ytringsfriheden, fordi du argumenterede med i starten. Det er min religion. Jamen, og hvad er problemet, at jeg bruger ytringsfriheden? Du står for ytringsfriheden, og hvis jeg siger, jeg vil gøre det. Hvad er der galt i din demokrati, at jeg ikke må, at jeg ønsker ikke at give hånd? Hvad er der galt? Hvad er der galt i det? Men hvad er der galt i det? Jeg spørger bare stille. Så jeg hører det, så siger det er religiøse oversættelser. Religiøse oversættelser, hvad er der galt? Det er irrelevant. Hvad er der galt i, at jeg gør det? Hvad er der galt i? Er det noget imod demokratiet? Hvor står det? Jeg synes bare, at det er sådan en respektfuld måde at hilse på hinanden. Jeg respekterer dig. Værsgo, blomster. Det er også meget glad for. Det er min måde at vise respekt til dig. Det har intet med dig at gøre, at du er en kvinde. Det er bare, at sådan er mit livsstil, og om du respekterer det åbenbart ikke. Det er det, du har et problem. Du respekterer det åbenbart ikke. Men jeg respekterer... Altså, man kan jo godt spørge sig selv, altså, du er liberalist. Du er i hvert fald liberal, men vi taler om nogle principper som frihed og frihed til også at leve som man vil som menneske. Hvor bliver det af det her, den kronik, du laver her? Jamen, den er... Jeg har ret svært at få øje på det. Det har jeg ikke. Friheden til at leve præcis som man vil, er der. Jeg vil bare ikke påduttes nogle ting. Altså, jeg vil bare ikke påduttes, at jeg skal leve på en bestemt måde. Jeg så jo for eksempel en video i dag, hvor du siger, at jeg skal være tildækket. Nej, det er en misforståelse. Jeg sagde... Nej, du sagde det. Jeg sagde, det der blev sagt, at jeg vil ønske, at du går tildækket. Det er forskel. At jeg vil ønske, at det kræver, at du bliver muslim og så videre. Det kræver altså nogle principper. Det er ikke bare, at du går tildækket. Synes du, det er ligestilling? Synes du, mænd og kvinder er lige meget? Ja. Okay, og derfor så skal kvinder tildækkes? Det er deres eget valg. Der er ikke nogen... Giv mig en kvinde, der bliver tvunget... Er din kone tildækket? Giv mig en, der er tvunget til at være... Er din kone tildækket? Ja. Hun er tildækket? Med kap? Ja. Altså helt... Det er som at kun kan se i øjnene. Ja. Og det er jo selv valgt. Ja. Hun har haft demokratiske valg. Men er du også dansker? Er du også dansk statsborger? Jeg er en del af det danske samfund. Hvad er du dansk? Jeg er en del af det danske samfund, som jeg betragter mig ikke som dansker.
men du er dansk statsborger, og du betragter dig ikke som dansker. Nej. Er det et problem? Altså, jeg vil sige, at jeg synes, at det er jo skuffende, at når man kommer til Danmark, og man får et dansk statsborgerskab, det er jo, når man siger ja til et dansk statsborgerskab, så er det jo også fordi, man betragter sig selv som dansker. Det synes jeg jo, altså det synes jeg jo faktisk er en ret en noget skarp melding. Ja, men jeg betragter mig ikke dansker, fordi du står og siger nogle værdier, hvilket værdier ligestilling, ytringsfrihed, religionsfrihed. Nu kan jeg godt høre i dag på videoen, at du ikke kunne pege på en eneste dansk værdi, men jeg kan godt hjælpe dig lidt på vej. Ligestilling, kvinder og mænd er lige. For mig, der er, det kan jeg lige så godt sige, hvis man går med niqab, det er et kvindeundertrykkende symbol for mig. Selvom man har selv valgt det? Ja, jeg synes altså... Selvom man har selv valgt det, er det ikke en del af demokratiske spilleregler, at man har en ytringsfrihed? Jo, men der kan jeg jo godt have en mening om. Lad os prøve en gang at høre, men det er dig, der påbutter, og du kalder en kvinde kvindeundertryk, som har selv valgt det. Hvor er det demokratisk?